Nissemor har længe været i gang. Med sine rappe fingre om strikkepindene har hun hver dag, foruden alt det daglige med bagning og madlavning, kunne nå at strikke lidt, uden nissefar opdagede det mindste. Velbekomme. Det var en dejlig grød, vi fik i dag. Det er virkelig en god idé at give julegrød til nissen om julen. Det er en god skik at bevare. Nå, goddag igen alle sammen. Og så skal vi videre med vores bogstaver. Se her. Her har jeg en cirkel. Hvis du lige vil holde den, så skal jeg lave et C ud af cirklen. Op med tæppet! Op med tæppet! Lisette? Ja, Kasper? Jeg blev helt dam med dig, Lisette. Står du der? Ja, det gør jeg. Goddag med jer alle sammen. Hej, hvor det går fint. Vi skal ikke mangle noget til juleaften. Vi kan hænge dem op på juletræet som pynt. Ja, eller vi kunne sætte pølsen i lysestagen. God aften. Jeg kan da godt nok forstå, at han ser træt ud. For det er da ikke en årstid at gå ud og pløje på marken i. Det gør han heller ikke. Han sidder og hviler sig. Men det er ikke, fordi han er træt af at pløje. Så er jeg parat igen. Og jeg sidder hyggeligt og venter på, at lysene skal blive tændt i de forskellige lejligheder. Og ved du, hvad jeg venter på? Jeg venter på Magnus Tavmus. Og det er nu helt fantastisk, hvad den mus kan klare. Det er svært at være stille i møllen hele dagen, så når jeg kommer hjem, går jeg rigtig til dans. Så hatten på møllen skal synge og svinge, og sangen vil klinge. Det må jeg se, det der. Hvad er det, du laver nu? Kleiner. Kleiner? Kleinerne, som vi har bagt. Dem har vi slet ikke smagt. Dufter af julen har bragt. Jo, man kan tydeligt lugte det næsten er jul. Jeg er enormt sulten. Det er godt, Arve. Det er godt for at have masser af mad. Det går nok alt sammen. Min far, han er bager, og han bager kager og boller til byen. Og jeg er hans bud, når jeg bringer det ud, er jeg rask som et lyn. Ro, lille Anton. Ellers når vi det ikke. Ja, mor. Rolig, lille Anton. Ellers når vi det ikke. Vi støder på. Se, herr Nissen. Den rare herr Vimmelskaft. Strup! Den rare herr Vimmelstrup har lavet en lille stol til dem. Så kan de rigtig sidde fra nu af midt i stuen og brokke dem. Jamen, goddag, herr Gniske. Hvordan går det? Går? Der er overhovedet ikke noget, der går. Nå da. Går dit nye ur heller ikke? Ja, jo, men det går rejsomt. Det var da godt. Jeg har en lille gave til dig. Og den gode stillhed betyder, at Madame Tø har indset, at det var bedst at flygte over hals og hoved, så fader Frost og hans følge kan slå sig til ro og være hos dem selve juleaften og hele resten af julen. Hvor gjorde I mig forskrækket masser med det, se så for det der næsttøj af og holde op med dine arstreger. Hedder du Mads?
Nej. Her er du med det? Nej. Så kan det ikke være os, han taler til. Hvad er det for noget pjat? Hvem er I? Velkommen til Jul og Grønne Skove. Der er sket en masse ting, og I må undskylde, hvis vi er lidt forvirret. Der er lige sket det for lige et minut siden, at videnskabsmændene spillede deres lokkemusik. Ormen kom frem af hullet, men heldigvis så kom fru Carla K. Kajsen, og de tre kom op og skændtes, sådan at ormen forsvandt ind, sådan at ormen var reddet i denne omgang. Jul, det er lys og juletræer. Jeg sidder her i kulden og snitter sådan her. En lille bitte tinges bliver, det er uden stort besvær. Jul, det er lys og juletræer. Kanel! Det myse! Det minder mig om, hvad Nisse nu sagde, at transportskibet MS Jul ligger nede ved havnen. Det har jeg sejlet med. Og ved du hvad? Det er en fryd for øjet. Kom, lad os gå ud og se det. Vi skal nu nok få bugt med den tang. Men husk, vi trækker den ud senere i dag. Er det dig, mit barn? Jeg sad netop ved regnskaberne. Ja, det ser jeg, lille far. Nå, den tager jeg nærmest for helbredets skyld. Nej, en hel vogn fuld. Jamen, Brutalis, det er jo da utroligt, hvad det... for søren, pas på. Nej, så mange breve og postkort. Og juletræer, og nej, så glædelig jul. Hej! Nu kan jeg se sokken. Se! Den er stor! Jule og troldeståhej og velkommen i Troldehulen. Her kan alt ske. Har nisser og trolde og orm og ugle, fugle, edderkoppe, høne, fireben, snoge, insekter og 4 fluer. Imens Lafayette og andre ormeagtige væsener har set en fabel, har jeg, Trolderik, børstet min eneste og kæreste og dejligste og flotteste troldetand i hele verden og omegn. Og så skal det gøre godt med en gang morgengrød. Hvorfor kun én gang? Laver du ikke en stor portion i dag, Kåre? Jo, men jeg har sådan en underlig fornemmelse af en fornemmelse, som er underlig. Det kender jeg godt. En fornemmelse af en helt tom mave. Nej, det er ikke den fornemmelse. Det er som om, der er noget, der er galt, som der ikke er, som der burde være. Trolderik, hvad er det, du laver? Det er sjovt, du snakker. Jeg siger ikke et hæk. Jeg siger kun hæk hele tiden. Har du aldrig prøvet at hække? Hæk? Nej, orme kan ikke være hække, og slet ikke franske orme. Så I 2 drøshuer. Røm det kold. Kom nu. Au, au, au. Jeg er på vej uophørligvis. Hvad er det med jer? I plejer da ikke at være så ordentlige. Der narrede vi den. Giv mig 5. Giv dig 5 hvad? Ja, 5 fingre selvfølgelig. Skal jeg give dig 5 fingre? Nej da, du skal slå mig i hånden. Slå dig? Jamen, hvorfor i alverden skulle jeg slå dig? Da Jesus var født i Bethlehem i kong Herodes dage, der kom der nogle vise mænd fra Østerby og spurgte... Nej, ikke Østerby. De kom fra Østerland. Ja.
Nå, så kom de fra Østerland og spurgte. Hvor er jødernes nyfødte konge? For vi har set hans stjerne gå op, og vi er kommet for at tilbede ham. Jeg fik den. Nikolaj ved nytårstid i Nødebo Præstegård. Men jeg fatter bare ikke, hvad vi skal i en præstegård. Vi skal besøge en ung mand, der er så meget nisse, som man overhovedet kan blive, når man nu engang er et menneske. Ej, det lyder spændende. Hvad hedder han? Så, nu går vi. Hvor er Erling? Robby! Erling, kom! Hvor er det en fin gryde. Og se det fine låg. Alt det, man kan få. Vi behøver slet ikke at lave gaver. Hør, og i alverden? Jamen, hvad laver du dog, julemor? Det vil sige, at du hedder Knægt Ruprecht, og at du oprindeligt var medhjælper for Sankt Nikolaus, når han besøgte husene med gaver til børnene. Med? Det var jeg. Og hjælp, det gjorde jeg. Biskoppen roste, og Ruprecht risede. Det er det ked af, at du ikke fik set Johnny i fjernsynet. Nej, jeg er alligevel alt for nervøs på hans vegne. Jeg troede, du skulle alene biografen. Det skal vi da også. Det er da bare mor til Beatrice. Har I fået lov til det her? Så, nu er der kun Yvonne tilbage. Hun går stadig ned efter strømmebukserne. Hvad gør vi? Du skulle nok nødt til at gå ud og give hende den. Det tør jeg ikke! Så, nu kommer hun herover. Hun går igen. Sådan nu, Kjeld! Jeg hører det ikke. Jeg hører det ikke. De får mig ikke. Jeg skal ikke danse. Så jeg hellere dø. Hej, fandt I ud af noget? Desværre ikke, lille Candice. Ja, denne her... fandt vi at se... den der... sådan. Jeg var en tur ned hos Jesus. Ja, det var du. Det er rigtigt. Han så med sin egen nissehue og spiste risengrød. Prøv at du siger ikke noget til far og mor om det her. Er det en aftale? Er det forstået? Okay. Kom nu ned, din slapsvans. Nej, jeg vil ikke. Det er for let bare at give op. Det er for dumt bare at blive ved. For dumt må at være fri. En sund sjæl i en sund nisse, det er det, man har brug for. De kommer! Pyt og Sugar og Santa! Jeg kan se dem! Ej, så... Er det der rune? Ja. Magiske tegn til helbredelse af din hare. Skulle jeg ikke have den? Jo, hvis du gør mig en tjeneste. Martin, ja? Julemanden, han giver gaver til alle børn. Men får julemanden også en gave? Julemanden? Nej, han får da ikke nogen gave. Julemanden giver alle gaverne væk selv, jo. Hvor fanden kommer det her fra? Til danefæ. Det er jo bare noget, Petra har stjålet. Og lagt til side til sig selv. Ja, det skulle ikke undre mig. Ja, det bliver lige 60 kroner. Tak. Hej, Grete. Hej, hej. Hils nu også i god bedring, ikke? Ja. Nu har vi
hans fingeraftryk. Det er det vigtigste. Men vi ved stadig ikke, om det er ham, der har stjålet Franks slutning. Se der, det er Frank. Han er vist optaget. Perfekt. Kom. Der findes ikke nogen modgift. Nej, det gør det slet ikke. Nej, men det er sgu da også lige meget, men de virker alligevel ikke mere. Faktisk, altså, jeg tror, jeg er ved at få abstinenser. Seriøst, jeg har det mega dårligt. Det er da meget godt, Mikkel. Det var rigtigt. Ikke? Det er vel okay. Nej, grøden. Nej, okay. Nej, den var god. Den er helt god. TV? Er du splindrende gal? Du tænkte om, vi skal i tv. Hele Norges befolkning kommer til at høre, hvor fantastisk din stemme er. Prøv nu lige at høre, Marvin. Altså, det her tv-studie, ikke gymnastiksalen. Derfor skal vi derhen og undersøge lidt. Se på varen. Slip mig, lad være! Jeg vil ikke! Okay, jeg gør det! Jeg gør det! Lad være! Du ind! Hvordan må det skal gå i Sebastians jul? Pia, det var virkelig hyggeligt at her på besøg. Ja, hej. Skal I hjem med nu? Måske den her virker. Det ved man jo heller aldrig. Kom. Rasmus, vent! Ludvig, I stikker bare af. Rasmus og jeg, vi bliver her og holder vagt. Hey, vidste du egentlig, at Alpha Centauri er et solsystem som vores eget? Der er alle muligheder for liv. Der er sandsynligvis vand og... Okay, Bob. Jeg har ikke gjort noget. Jeg er uskyldig. Eller forresten, jeg er ikke hjemme. Hvis man tager sådan en fin plante som den her, og stikker dem ned i her, alle bladene, de grønne og de fine oppe i blomsterne, de er fulde af en masse vand i cellerne. Og sådan noget vand, hvis det rammer noget, der er minus 196 grader koldt, så bliver det til is. Giv mig lige en hestesko. Kontrakten. Det var så godt. Fedt, mand. Godt, Karoline. Ej, Er vi færdige? det var super godt, Det var rigtig godt. Det var julestemning. Tak for I var sangen. skide gode. Det var rigtig godt. Hvad gør jeg så nu med Ravn? Ja, nu har du jo sagt til Henrik, at Ravn er gået ud af bandet. Det bliver jeg jo nødt til. Ja, men så vil vi bare sørge for, at det sker. Men skal vi så fange ham og binde ham, eller? Nej. Ejril,
se lige. Ham der Uriel. Ærkeenglen Uriel. Jeg kan ikke lide ham. Byder det på? Nej. Man skal have tålmodighed. Morfar, Mm-hmm. hvad sker der, hvis vi ikke kan redde Orkidékysten? Tak. Og hvis en hvide er i fare, så har jeg noget, der kan hjælpe hende væk. Hvad er det? Krystallerne. Vi finder dem nede i grundfjeldet. Så er den krystaller magisk. Hvis man knuger sin hånd omkring den, så forsvinder man. Puff! Klokken har ringet. Sæt dig på din plads, Frederik. Alle er åbenbart enige om, at jeg skal sige undskyld til Martine. Alle undtagen Martine. Hej Christian. Jeg har stadig ikke modtaget computeren, Selma. Ved du, hvad der foregår? Nej, den er heller ikke kommet her endnu. Men det er da mærkeligt, jeg ikke har hørt noget fra nogen så. Sikke en fantastisk samling julebøger, du har her. Må jeg få nogle af dem? Ja. Bare du ikke forstyrrer mig mere, så... De her bøger er virkelig sjældne. Jeg vidste ikke engang, de fandtes. Tænk, der var ikke nogen, der så mig. Hvad laver du her? Men jeg går også med det samme igen. Og du skal med. Du skal hjælpe os med noget. Hvis der er nogen, der opdager... Det er vigtigt. Du skal tage alt det med, du skal bruge til at lave kerusher. Der er ikke tid til at forklare. Du skal bare skynde dig. Pia, jeg tror ikke, det er bedst, hvis jeg bare tager billederne. Jo, god idé. Og Ellie, mig og Luna snakkede faktisk også om, at vi synes, det var dig, der skulle være på billedet. Fordi at du har pæn flætning, og du ser virkelig sød med nissehue. Nu var mig og Luna åbenbart. Hvad har du, mormor? Det var ikke, fordi jeg lige ville komme ind på det nu. Nogle gange, jeg havde en ret vild ungdom, ikke? Og jeg rendte jo efter de helt tunge drenge, ikke? Altså Gud og julemanden og den enborne søn, og det var tider. Du husker vel vores ubudne gæst? Ja, gårdnissen. Han efterlod det der. Det her, det er ikke nogen helt almindelige svampe og sten og kviste. De er magnetiske. Det er kun du og jeg, som ved, hvor den ligger. Og vi siger det jo ikke til nogen. I hvert fald ikke til nogle spioner. Vel? Se! Det ligner allerede en natlampe. Forstår du, hvad jeg mener? Nej, du skal med mig hjem. Jamen, det kan jeg ikke. Hvad så med mig? Men du har jo et helt liv, du skal leve. Dit liv. Det bliver fantastisk. Jeg har lige fundet dig. Ja, det skal nok gå alt sammen, så... Træ. Fire.
Ja, mor og jeg er blevet enige om, at vi ikke skal pille ved de her ting. Der er nogle ting, som man skal passe godt på, for man ved ikke... Ja, man ved ikke, om man pludselig mister alt. Jeg skal se gennem Ravns øje. Jeg skal se ned. Lige så stille gik han ind på hendes værelse, bare for at se lidt på den. Og mens han stod og så på den, kom han til at tænke på, at hvis han nu for eksempel spiste det chokolade, der var i låge nummer 20, så ville der gå rigtig mange dage, før Amalie opdagede det. Nemlig. Sådan noget. Og kom helt ind i en. Og igen. Prøv at se her, Rasmus. Det her røde bånd. Det kunne være flot som halsbånd. Det er perfekt til Bernhard. Hvor skal vi klippe dem? Hvor langt tror du? Der? Ja, der. Prøv at klippe det her. Mm. Hvor langt har hun haft det sådan her? Siden i går. Det er ligesom om, hun har fået det dårligere. Kom, Tanja. Giv mig hjertet. Stoler du ikke på mig? Jeg hader at skulle arbejde for de idioter på den her forbandede herregård. Jeg gider ikke lede efter en herregårdsdatter, der er løbet hjemmefra. Du er virkelig heldig, at du lever sådan et magisk sted. Alt er bare sjovere og flottere end derhjemme. Gabriella stak af i går, og jeg ved, hun tog her tilbage. Aner ikke, hvad du snakker om. Måske skulle jeg snakke med politiet. Få dem til at gennemsøge hele teateret, for eksempel. Og Thyborøn, for Læsø og Anholt, samt Nordsjælland og de græske. Hej. Er du syg? Nej, jeg har bare ikke barberet mig. Kan du vise mig, hvordan det her virker? Han er besat af det træ. Jeg kører ned på gården og henter en generator til dig. Og måske lige noget kaffe også? Hvad? Han tager ned på gården. Så opdager min mor, at vi ikke er henne hos ham. Så lad os skynde os hen til modertræet.